Vi står her med Sille fra Engstrandskolen, og I har lige vundet med 4-0. Og hvordan var det at spille kampen, synes du? Det var sjovt, og jeg synes kampen var god. Og du scorede blandt andet et mål til 2-0 på frispark, hvor du lige fik prikket bolden over til dig, og så sparkede du den ind. Hvordan, prøv lige at fortælle om målet. Altså, ja, det var et godt mål. Altså, jeg prøvede at ramme sådan op i krydset, men den kom sådan ude i højre side, bare i midten. Og du har også nogle gode afleveringer. Er det noget, du træner til dagligt, det der med at... Jeg går til fodbold i Hvidovre, altså HIF. Og der træner jeg meget, og så spiller jeg også meget fodbold bare uden for klubben. Og du går kun i 7. klasse? Ja. Så du har stadig nogle år tilbage i turneringen her? Ja. Hvad tænker du om det? Jeg synes, det er fedt, fordi at min gamle skole, de var ikke med til sådan noget her, så jeg synes, det er rigtig fedt at være med. Jo. Og hvor langt tror du, jeres hold kan komme? Jeg tror, det kan komme hele vejen. Ja, super. Tak.